så er vi tilbage. Efter en uges ferie. Og shit, hvor kan det bare mærkes. Helt færdig. Totalt flødebolle færdig. Men ja. Jeg skal bare i gang. Fordi at det næste, det er VM. I was building on the lecture. Verses coming daily under pressure. Working on the plot and the scheme. The true style trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one. One shot for the kill. The breeze come freeze up. Straight dropping the chills. I'm talking. Taking over pieces and shares. A ball big sky high. Check the movement is here. Yeah. Yeah. It's one heart, one shot. Now the future is yours. Go. Turning dreams into reality. In the lab with the formula in chemistry. Your memories spark and motivate and make the industry shake. We put the balls in the brakes. I'm talking one. One chance at best, yes. Painting pictures for the culture, keep the brushes fresh. Flip the cover, work the drummer, passion never rests. Freedom is our teacher, under pressure, now we bless. See, I was so close for the goal. There's one heart, one shot, now the future is yours. Go! Yeah. It's one shot, now the future is yours. Go! Der foregår lidt meget filmning her på bilen af, men det er så dejligt, når man er chauffør på, ikke? Jeg skal på fotoshoot med Vandakademiet i dag. Så lige nu er vi på vej til Birkerød, hvor vi skal filme og lave billeder og alt muligt i Birkerød svømmehal. Med vores sponsor, fordi vi har nemlig fået en sponsor. Jeg skal jo lave fotoshoot i dag med Vandakademiet. Det er de to lækre ladies, der står der. Ja, I skal ikke tage af dem. De er en smule retarderede, men nej, det er det ikke. Nej. On the way, you should not have started me anyways. Ja. Okay. Skal jeg kaffe nu? Farvel, Marie. Lotte, hvad skal vi lave i dag? Vi skal ud og filme med vores samarbejdspartner. Som er? Watery. Til Vandakademiet. Super retarderet. Det er jo altid, når vi er sammen. Ja. Vi skal bare have sjov og hygge. Ja, så det er Watery. Hvordan er de blevet vores samarbejdspartner, eller hvad gør de, eller hvad skal de? Eller? Jamen, de skal være med til at give os badehætter og t-shirts til alle vores sindssygt gode og dygtige deltagere, som kommer med. Vores goodie bags. Vores goodie bags til Vandakademiet. Giv noget tilbage til svømning. Ja. Ikke? Ja. Så fælles mål. Joint venture, som vi kalder det. Ja. Så det, man skal, det er, at man skal selvfølgelig melde sig til vores Vandakademi, så for at få den her super awesome goodie bag, ikke? Så er du klar til at svømme, Lotte? Jeg har ikke været i vandet i 2 år. Så det skal nok blive sjovt. We will see. Daniel, hvad skal der ske? Jamen, vi skal introducere et nyt samarbejde mellem Vandakademiet og Watery så. Og det er faktisk dig, der er Mr. Watery. Ja, det er sådan. Jeg folk med at svømme, så vil jeg inspirerer en masse unge svømmer også, og det er jo også det, jeg kan være med til med sådan noget af det her. Ja, det er så fedt. Vi er så glade for samarbejdet. Vi glæder os til at se, hvad vi lige er. Ja, så er der lige en lille setup her, fordi at Rikke skal starte med noget interview. Mm. Det bliver jo lidt spændende. Bliver udspurgt. Altså, det er jo faktisk mit første interview efter mit stop. Faktisk exclusive. Interesting. Exclusive interview. Nu skal vi i vandet. Simpelthen. Ned og vise de teknikråd, som vi ligesom har givet Watery på interview, og lige nu, jeg ved ikke, om man helt kan se det, men Rikke, prøv lige at vende kameraet her. Rikke, hun er faktisk i vandet. Hvad er det, I laver? Vi svømmer hele vandet. Nå! Hvad siger du? Det var en meget god start.
Hun kan sgu stadig. Hun kan stadig. Det er også fedt for dig. Who's that hot mama? Jeanette Addison, Banatolo from Denmark. Vi prøver på at finde ud af Jeanettes kamera her. Vi er jo ikke YouTube pros. Ej, vi er ikke YouTuber. Lige indtil vi er. You never know. Lige nu der ligger Jeanette lige og viser, hvordan en rigtig start og en rigtig vending skal se ud. Og det kører ganske godt, faktisk. Der er lidt at lære, men det er jo fordi, at Jeanette er med i Vandakademiet sammen med os to. Mm. Og vi er ret spændte på, at vi snart skal have vores første akademi, Vandakademi. Og nu er vi lige i gang med at lave lidt spændende materiale til alle jer derude. Så må sgu ryste nu. Det skal næsten filmes. Hold da op. Det skal med. Jeg ved ikke, om man kan se det. Om man kan se skildpadden. Nej, det har aldrig været Jeanettes styrke, lad os bare sige det sådan. Det er bare som at 10 mere ud, og så 10 mere tilbage. Ja. Det skal ud så meget... Kan vi godt have en 25 eller hvad? Kan du godt se. Kan da? Det, der sker nu, det er, at Lotte, hun skal til at lave et forspring. Skal jeg selv starte? Seriøst, et verdensklasse startspring, vi var videre til der. Og verdensklasse speaker. Hvad er du på? Har det været en succesfuld dag? Det har faktisk været en rigtig god dag. Og det har faktisk været rigtig godt at lære vores Warwick-partner. Ja, lige præcis. Det har det. Og det har også været super hyggeligt at tilbringe dagen sammen med mig. Det har det. Rigtig meget. Det bliver et godt samarbejde. Det bliver rigtig godt. Ja. Og det må så være et That's a Wrap her fra Birkerød Svømmehold. Okay. En dag fyldt med fotoshoots. Det har været sindssygt hyggeligt. Lotte er stadigvæk lidt i gang, men vi er sådan næsten færdige. Nu skal jeg hjem og være mor. Godmorgen, skat. Ja. Ja. Det er påske. Det er langfredag i dag, og alle har fri, men det har vi ikke. Ja, vi skal stadigvæk til træning, ikke skat? Ja. Vuggestuen har lukket. Og... ja. Så du skal ikke lege. Du skal ikke lege med alle dine venner i dag. Nej. Men det er okay. Så kommer du med til træning i stedet for. Life of an athlete. Okay, actually. Nej, ved du, vi skal lige afklare noget. Er Marco god til at gå stemme skateboard? Marco bliver rigtig god en dag i stedet. En dag? Det er en sød måde at sige det på. Pokémon-kort.
Nej, ikke. Yeah, you play. I don't play Pokemon. Admit it. Admit it on camera. Så er påsken overstået. Den er forbi, og det er tilbage til hverdagen. I går aftes, mandag, der... hvad var det? Det var den 22. april. Der var der en dokumentar på DR1, hvor, som jeg var med i, som handler om spiseforstyrrelser og elitesport. Hvis I ikke så den, så synes jeg virkelig, I skal gå ind og finde den på DR TV. Det er en virkelig god dokumentar, der bliver sat fokus på det her emne, som er et emne, der bare bliver nødt til at blive taget seriøst, og det er det ikke blevet i rigtig, rigtig mange år, så gør det. Det er en rigtig god dokumentar, og i aften, tirsdag den 23. april her, der skal jeg ind i aftenshowet sammen med Katrine, som også er med i dokumentaren, og snakke i aftenshowet om det. Og det ser jeg faktisk rigtig meget frem til, selvom det er et fucking hårdt emne at snakke om. Og det er altid sådan lidt hårdt at rive op i fortiden, selvom vi ikke kan gøre noget ved det. Men jeg er med i den her dokumentar, fordi hvis jeg kan gøre en forskel for fremtiden og for de unges fremtid, så vil jeg gerne det. Jeg ved godt, jeg ikke kan gøre noget ved min fortid, men hvis jeg kan hjælpe, så vil jeg gerne det. Og jeg synes, det er ærgerligt, at der ikke er flere, som gerne vil hjælpe de unges fremtid.